Nu er det jo så nemt nok at sidde her, og to københavner gør grin med dem nede fra Sønderjylland osv. Fordi der findes jo faktisk også københavner, som taler endnu mere sort end ham her. Også når man selv kommer fra København. Nu skal du se God Aften Danmark. Ej, vi skal heldigvis ikke se hele programmet, men du skal se et klip fra God Aften Danmark i går aftes. Og prøv lige at høre unge mand, som de har fanget på rulletrappen, og så skal du bagefter forklare mig, hvad filen siger knægten. Okay. Når jeg twitter, så laver jeg altid hashtag og skriver swag. Det er ret troll, og jeg elsker sgu at udføre en masse daller på internettet. Det er sgu rart. Det kan jeg godt lide. Skal du have den igen? Ja, altså, det er noget med, at når han twitter, så skriver han altid noget med et eller andet ord, fordi det er swag, altså det er fedt. Ja. Og så tabte han mig lidt med nogen. Det er Mr. Men jeg tror også, det er noget med min alder at gøre. Altså, ja. Hvis jeg havde været 20 år yngre og haft togskinden på, så havde jeg måske mere været nede med det der, han siger. Men jeg kan sige, at jeg twitter urimelig meget, og, men jeg forstod det heller ikke, at det, som han siger, det er, når jeg tweeter, så laver jeg altid hashtag og skriver swag. Det er ret troll. Og jeg elsker sgu udføre en masse daller på internettet. Det er sgu rart. Det kan jeg godt lide. Sådan. Det betyder... Ja, det betyder, det er... Det betyder, det Mr. Hipster, han siger. Ja. Det er, på Twitter er der mange, der bruger hashtag-tegnet, det er firkant, til at understrege et emne eller en pointe for deres tweets. Ham her skriver så swag, som er hiphopsråb for god stil. Han synes, det er ret troll. Trolling er, når man driller andre på internettet. Det er det, det betyder. Altså, så det han siger, det er, at han, det, han siger, det understreger er... tingene, når han synes, det er fedt ved at... Ja. Drille? Ja, nej, jeg tror, det han ret beset mener, det han ret beset mener, det er, at jeg er sådan en hipster driller på internettet der. Ej, jeg var også virkelig glad for, at ikke at gifte mig ham. Det var nogle utrolig lange aftener. Lige præcis.